Skal vi gå hjem og spise noget frokost? Ja, jeg er lidt flat og sundt. Åh, smag skat, så kom min pige. We are not your ordinary family. Hej. Hej skat. Hallo, vi tager mod legepladsen. Ja, og hvad gør vi to i dag? Vi holder fridag. Ja, og du skal slet ikke på arbejde. Jeg fik lov til at have fri for mor. Mhm. Og vi far, har til han holder ikke fri. Nej, far han holder. Han er på arbejde. Og ja. Vi er lige ude, det var en lille aftentur. Ja, aftentur, skat. Klokken den er 12:30. Okay, men vil du se, at jeg kan kolde op af den der? Det vil jeg gerne se. Det er den dejlige, det er den her. Kom, Nemo. Det vil jeg meget gerne se, skat. Jeg kommer og kigger. Okay, her. Så klarer man bare der og der. Åh oh nej, der er jo så bestemt alle mulige gange i dag. Ja. Okay, det var godt, skat. Er det ikke hyggeligt at holde fri med mor? Wow, du er dygtig! Kan du sige, hvad alle hundene hedder? Milas og Louis og Memo. Ja, lige præcis. Nej, Memo må ikke komme derop. Ja. Se mig, nu tager jeg bare lidt, fordi vi kan starte op for den lidt bedre, at du er bare lidt ved at være, så kan jeg have en høj på den. Okay, fedt. Er det ikke hyggeligt at holde fri med mor i dag? Den føver lidt. Ja. Er det hyggeligt at holde fri med mor i dag? Ja. Det var godt. Skal vi spise is og fredagsslik? Ja, uden far, fordi han er på arbejde. Ja. Så selvom det er mandag i dag, så hygger vi rigtig meget. Og vi kommer også nogle gange til at spise slik, selvom det ikke er fredag, ikke? Det må man altså også gerne. Ja, så kommer politiet ikke. Nej, politiet. Politiet kommer ikke, fordi vi spiser slik om mandagen i stedet for om fredagen. Det lover jeg, skat. Og de kommer heller ikke, at det er isdag. Hvis det er isdag? Nej. Hvis man spiser is... Men heller ikke, hvis det er isdag. Hvornår har du da isdag? Jeg synes, du har rimelig tit isdag, så. Du er rimelig god til at tage en fryser, skulle jeg til at sige, en is her i sommervarmen. Jeg tror ikke, at du har en bestemt is... Du gænger mega højt, skat. Jeg tror ikke, at du har en bestemt isdag. Du er ret god til at tage en is. Ja. Men det er super hyggeligt at holde fridag med dig, skat. Vi har spist to is derhjemme. Ja, vi har allerede kommet til at spise en is, ikke? Ja, uden det var fredag. Ja. Og vi har også spist lidt uden det var fredag. Men nu er du også ret dygtig til at spise slik, selvom det ikke er fredag. Jeg er også til at gynge. Ej, ja, det er fordi, de leger de to. Louis, stille og rulle med Milas. Se mig, det er lidt højt. Kommer Nemo. Wow, du er dygtig. Wow. Se, Holly, nu ligger Louis på lur. Prøv at se. Nu ligger han på lur, han vil lege med Milas. Vil du gerne have Nemo? Nemo, hej skat. Så kan du bare tage ham. Okay. Du tager ham. Nå. Du er så glad for Nemo, ikke skat? Han er også bare super sød. Og hvad laver I to? De leger. Ja, de leger helt vildt, de to. Det er fordi, de er meget glade for hinanden. Meget glade.
Louis, vær sød ved Milas. Ja. Det er fordi Louis er en hundevalp, så han får lige fat i Milas kind. Det er varmt i dag, hva' skat? Skal vi se en rusjetur nu? Så Rusje. Hvor er du god, skat. Skal jeg prøve den? Ja. Skal vi gå hjem og spise noget frokost? Ja. Jeg er lidt glad, at du er. Åh, smag, skat. Så kom, min pige.